Godmorgen, godmorgen. Jeg håber, jeg er live. Det kan være, I lige kan hjælpe mig, hvis der er nogen på. Det er der ikke endnu. Jeg elsker den her intro, hvor man er lidt usikker på, om det virker. Og Bettina, hvor er det godt. Fantastisk. Bettina, du er min redning. Vil du ikke lige hjælpe mig med at sige... nu kommer I på. Hvor er det godt. Kan I ikke lige hjælpe mig med at sige, hvordan det fungerer med lys og lyd? Så kan jeg nemlig lige være helt sikker, have ro i sjælen her. Og Tina er med. Kan jeg se I er med? Nå, de skriver dernede. Ja, det er det der, man kan ikke altid se. Det er lidt sjovt. Det ved I sikkert også, hvis I går live. Se. Sådan. I skriver og skriver, og jeg havde ikke engang nået at sige det, inden I begynder at kommentere, hvor er det godt. I er så søde. Det er det, jeg elsker. Yay, hvor er det godt. Godt, godt, godt. Jeg er så spændt. Altså, ved I, hvad det slog mig lige her imod? Det her, det, og jeg ved godt, det lyder skørt. Det her, det er tredje søndag i advent. Tredje, altså, er det ikke for sindssygt? Det er jul om en uge. Hvordan kan det være jul om en uge? Altså, jeg var sådan, det har lige været 1. december, synes jeg. Og Vigos fødselsdag og alt muligt. Nå, ja. Det er så rigtigt, Johan. Jeg bliver kastet rundt fra sted til sted. Det er jo fordi, når jeg normalt laver lives og webinarer og undervisning, så er det jo i hverdagene, hvor at min familie er ude af huset, og så kan jeg jo fint sidde ude i stuen. Men fordi det er her om søndagen, så er der jo børn i huset. Min mand, han er i Danmark. Det har han faktisk været i en uge. Han kommer hjem på lørdag. Så han er her ikke. Men ungerne er hjemme, og der er andre, altså de har soveaftaler og så videre, så videre. Så derfor er der bare super mange mennesker i hjemmet, og så havde det sgu sådan, jeg havde egentlig sagt til dem, prøv at høre her, i morgen kommer jeg til at larme, jeg er herude i stuen, og da. Men der er bare mega lyt, og så tænker jeg, ej ved du hvad, nu prøver jeg altså lige, om det kan gå her. Så det håber jeg, I kan leve med. Så lige nu er jeg faktisk i soveværelset. Yes. Nå, jeg kommer, jeg kommer til at tænke på noget. Det er, det er tredje søndag i advent. Jeg har købt 0 julegaver. Og jeg plejer faktisk at have, altså i helt gamle dage, der købte jeg ikke julegaver før, lige op til. Men sidste mange år, der har jeg købt sådan ret tæt på, eller ret god tid, fordi at det synes jeg egentlig er rarest. Men i år, så skal vi ikke vi giver ikke særlig mange gaver i år. Vi har lavet sådan noget i familien, hvor vi, fordi min familie kommer herned og holder jul, og så tager vi ud og spiser en sindssygt lækker middag, i stedet for, altså, hvor det er de voksnes gaver, og de børnene får selvfølgelig gaver. Men det er sådan en relativt lille jul, og bla bla bla. Anyway, så kom jeg bare til at tænke på, har I købt julegaver? Er I sådan nogen, det kunne I godt være, sådan nogen, der bare er i sindssygt god tid, og har købt alle jeres julegaver, har totalt styr for det? Kan I ikke lige dele i chatten? Bare lige. Ja, jeg ved faktisk ikke. Jeg får en sikkert dårlig samvittighed over det, når I gør det. Men alligevel. Og stadig med. At købe julegaver. Sina, du har selvfølgelig god tid. Mangler dog en enkelt. Men det er altid udfordringen, synes jeg. Fordi det har jeg også prøvet nogle gange. Og så ender jeg alligevel med at stresse rundt efter den sidste. Men ved du, hvad det er, du skal købe? Så du ikke stresser. For det er faktisk tit det, ikke? Det der med at være på helt bare bund. Jeg kan kun købe 2 gaver, og de blev købt i går. Sådan. Men det er godt, Rakel, at du også er lidt ligesom mig. Du får hjælp til det. Sådan. Det er da ikke dumt. Og mangler kun 2. Sådan.
et par stykker. Vi køber heller ikke mange til hinanden i familien. Nej, er det blevet en ting? Jeg ved ikke om, altså, jeg kan mærke, at det der sådan bytte gave-ræs der, det har så stået en lille smule af på. Og det igen, det gælder selvfølgelig ikke børnene, men sådan for os voksne, der kan jeg bare mærke, at det stresser alle i vores, altså for mit eget vedkommende, så stresser det mere, end det gavner. Men der er også noget med det her med, at vi er her, og de er der, og så er der nogen, der kommer ned, og hvis jeg køber noget her, så kan de ikke bytte det, og hvis de køber noget, så kan jeg ikke bytte det, og du ved, der er sådan lige det der ekstra element, der gør, at det hele er lidt mere besværligt, og derfor så bliver det sgu hurtigt til, så bliver det hurtigt til pengegaver, og det bliver endnu mere dumt, ikke? Ved du hvad, jeg overfører lige på MobilePay. Jamen, så overfører jeg lige den anden vej på MobilePay, altså. Det nytter jo heller ikke noget. Nej, godt. Har købt alle, men det er kun til børnene. Ja. Og du har også udenlandsk Brit. Ja, vi giver heller ikke de voksne. Nej, men det er gaver, der overrasker på andre tider. Og får man det så gjort, Brit? Fordi jeg synes jo sindssygt godt om den der idé. Jeg kan bare frygte, om jeg egentlig får det gjort. Jeg tror ikke, jeg køber mange gaver. Sådan lige i ny og næ. Mm. Nå, ved du hvad? Sådan det. Det er jo heldigvis noget, man selv bestemmer. Fra familie til familie. Og man kan sige, at det her med at lave sine egne regler, og selv bestemme, hvad der virker godt for mig og min familie. Det kan vi jo i rigtig mange måder overføre til vores forretning, fordi at det er jo os, der bestemmer. Og nogle gange er det en kæmpe gave, at det er os selv, der bestemmer, fordi så kan vi i den grad bare selv styre, hvorvidt vi vil, hvad vi vil. Og nogle gange så kan det være vildt besværligt, fordi at det er os selv, der bestemmer, så det er også kun os, der skal tage de her vigtige beslutninger hele tiden. Er det det rigtige? Kunne man gøre det på en anderledes måde? Og så videre, og så videre. Og det her med at skulle tage stilling til ting hele tiden, det kan jo i sig selv være lidt stressende. Og derfor, og nu leder jeg hen til det, som vi skal tale om i dag, derfor synes jeg, det er sindssygt godt det her med at få struktureret året, sådan at man er sikker på, at det hele klapper præcis, som man ønsker det. Fordi nogle gange kan den her frihed til, men jeg mærker mig lige lidt frem og mærker, hvad det er, der virker nu, hvad jeg skal poste, hvad jeg skal lancere, hvordan det skal lancere osv. osv. Den her, man kan sige, på moderne sprog kan det være en intuitiv tilgang til det. Det kan i virkeligheden spænde lidt ben for os selv, hvis vi gør det i for høj grad i hvert fald. Så det jeg er kæmpe stor fortaler for, det er altså, at vi bliver i måske endda endnu højere grad bedre til at strukturere. Lad mig lige høre dig, om du tidligere har lavet en plan for, hvordan du vil lancere. Det kan være, hvordan du vil sælge. Det kan være, det er, hvordan du vil sælge for det indeværende måned, kvartal, år. Altså, men bruger du det her i din forretning med at stå her, se på, okay, jeg skal have solgt det her. Hvad skal der ske i den her periode, for jeg er sikker på, at jeg får solgt det, jeg gerne vil, når jeg står herhen. Så det er lige chatten, om I dag strukturerer jeres tid, uger, måneder, år. Det venter jeg lige på. Kortsigtet plan, hvad betyder det, Joren? Øhm, ja, det må jeg godt lige uddybe. Julie, det bliver aldrig. Nej, Bettina. Jeg har aldrig været målrettet og struktureret, så det skal være nu. Yes! Skide godt, Rachel. Mega godt. I må meget gerne dele nede i chatten. Jeg er helt ny, så jeg håber for god råd. Yes, Anna-Mette, skide godt. Jeg er på kanten til opstart som selvstændig, så nej, det glæder mig til at få til en indsigt. Yes. 1 måned frem. Næste challenge, også salg. Okay, yes. Jeg synes, det er virkelig svært. Ja, rigtig godt. Fedt, fedt, fedt. Tak for at dele. Og det er svært. Altså, det vil jeg sige, Signe. Jeg vil også indrømme, at jeg synes,
Ved I, hvad der er svært? Det, der faktisk tit er det sværeste, det er at holde sig til sin plan. Fordi det her med at lave en plan, det er egentlig ikke så kompliceret. Det er det, vi skal i dag. Det, der er for mig at se ofte det sværeste, det er faktisk at få have, have, have disciplinen til at føre det ud i livet til punkt og prik. Fordi det er altså det, der fungerer allerbedst. Og når vi så nogle gange kommer lidt bagud i planen, så er det, at det kan blive uoverskueligt. Men det skal vi også snakke lidt om i dag. Altså det her med, hvad kan man gøre så for at sikre sig, at man også holder sig til planen, man laver. Annette Denise, du skriver ikke i høj grad nok grad. Jeg har måske gjort det førhen, men så har jeg skiftet retning. Ja. Og blevet fanget i det, at jeg ikke helt har vidst, hvad jeg skulle. Og jeg er også blevet ramt af et svigtende mod. Den var også god lige at have med. Men det er så meget tid til at gøre noget andet, så det glæder jeg mig til at høre. Ja, okay. Fedt input, Annette. Det synes jeg faktisk er en sindssygt vigtig pointe, du også lige bringer i spil her. Nemlig det her med, at når vi så har fået lavet en plan, og så rent faktisk ture og sætte den ud i livet, det er nogle gange også der, hvor vi kan spænde ben for os selv. Jeg oplever rigtig, rigtig tit, at det her med svigtende mod, det jo handler om os selv. Ja, det giver jo lidt sig selv. Men der oplever jeg altså virkelig det her med det indre arbejde, som vi snakkede om sidst. Den forrige gave i anden søndag i advent, der mærker jeg virkelig, at den kan gøre noget godt for jer. Jeg kommer også til at sætte fokus på det indre næste søndag i advent, og det er jo lige op til jul, så jeg ved ikke, hvor mange af jer, der rent faktisk kan være med der. Men i hvert fald så se den på replay, fordi at det er en af de absolut vigtigste nøgler. Det er altså det her med at arbejde med vores mod, fordi, som du også siger, vi kan lægge nok så mange planer, men det bliver lidt varmt derinde. Men at føre det ud i livet og have mod til, okay, jeg går live 3 gange om ugen, og så sidder man der, og så tør man i virkeligheden slet ikke gå live. Så ture, de ting, vi sætter i gang, er også vigtigt. Men det første, aller vigtige, det er altså, at vi trods alt har fået lavet en plan. Og det er det, vi skal snakke om i dag. Hvordan man på en ret simpel måde kan strukturere sit. Ja, den her metode, jeg siger nu, den kan du egentlig bruge både til at strukturere dit år, til at strukturere dit kvartal, eller til at strukturere din kommende salgskampagne. Jeg oplever især altså det er egentlig det allerbedste at gøre det hele. Altså lave en plan for, hvordan ser mit år ud, hvordan ser mit kvartal ud, hvordan ser min næste kampagne ud, hvis den er lidt mere kortsigtet. Så hvis I har overskud til det, så kan det være en god idé at gøre begge dele. Den for året, den bliver selvfølgelig mindre, den kan være mindre detaljeret, end den, som vi gør på kvartalet eller for den næste kampagne. Når jeg nogle gange, eller ofte anbefaler mine kunder at lave på altså sådan lidt kortere interval, så er det fordi, at det netop er vigtigt, at vi får testet af, inden vi bruger 1000 år på at lave den store plan, lige får testet af, men virker den egentlig i praksis for mig? Hvad er det, der skal til i den her plan, for at jeg rent faktisk får det gjort? Og det vil jeg også sige til dig, nu hvor vi gennemgår det her trin for trin, det er så vigtigt, at du altså har super meget fokus på, at du sikrer dig, at det også er noget, du får ført ud i livet. Altså inden du bruger en masse tid på at få den lavet, planen, så sikrer dig, at det er nogle aktiviteter, du rent faktisk får gjort. Så hvis jeg skal give dig et råd egentlig her nu, så vil det være at lave først for en lidt kortere periode, test af, virker den her plan, virker det for mig at gøre det på den her måde, og så lave det for året. Er der sådan en med super meget tid her i ferien og super meget overskud, så er min erfaring også, at hvis du har overskud til det, at lave en, der er for næste periode, altså næste salgskampagne, og på året, kan give dig det her overblik, der gør, at du faktisk kan se det i et lidt større perspektiv, og det giver altså mening, især på den lange bane. Godt. Så er I
klar til undervisningen? Er I klar til at tage noter? Det bliver ligesom sidst, jeg havde sådan en trin for trin guide, nemlig at jeg her på kaldet vil fortælle dig om de her trin, og du kan forhåbentlig lytte og tage noter og virkelig reflektere og være nærværende i det, jeg siger. Og så efterfølgende sender jeg slides ud, og så kan I altså boldre jer med dem efterfølgende. Så brug ikke nødvendigvis for meget tid på at tage for mange noter, fordi der kommer altså et replay, nej undskyld, ja, der kommer et replay, men der kommer også en mulighed for at kigge på de her slides. I er totalt klar. Hvor er det bare godt. Så, nå ja, jeg skal også sige noget andet sindssygt vigtigt. Det er, at og jeg kan se her nu på jer, der kommenterer, I er faktisk mange af jer, der er med live, som også er med på Upgrade. Upgrade er jo det her 2 ugers forløb, som vi starter i januar. Det er fra den 13. til den 24. januar med en heldags workshop, en fysisk heldags workshop, hvor vi mødes på Amager i København. Sindssygt lækker location. Jeg har været der 4 gange før, for det er nemlig 4. gang, jeg afholder, nej, undskyld, 5. gang, jeg afholder det her upgrade-forløb. Det er det vildeste, transformerende 2 ugers forløb, som virkelig giver dig de her aller vigtigste ground salgs kundskaber, som gør, at du altså kan skabe succes i din forretning. Fordi min overbevisning er, at når du ikke har dit grundfundament, dit salgsgrundfundament på plads, så vil alt, hvad du bygger ovenpå, være fluffy, ukonkret, og det vil ikke være hverken forståeligt eller være relevant for dem, der sidder ude på den anden side, fordi det bliver for forvirrende og for fluffy. Så det er vigtigt, det er altså, at du får lavet et super skarpt grundfundament, og det er det, vi arbejder med på Upgrade. Vi arbejder med dit salgskoncept, din målgruppe, vi arbejder med dit content, vi arbejder med dit indre, og så generelle spørgsmål. Vi mødes på Zoom hver gang, og det betyder altså, at der er 8 timers online undervisning, og så en fysisk heldags workshop, hvor du har mulighed for at teste dit salgskoncept af foran en masse skønne kvinder, og du vil få, jeg er lige ved at sige, 50 nye veninder for livet. Det er så transformerende, så givende med de her 2 uger, vi har sammen, hvor vi altså virkelig kommer tæt. Det her forløb, det er et 2 ugers forløb, som starter den 13. januar, og lige nu koster det her forløb kun 1.500 kroner eks moms. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg sætter penge til for at få det her ud og leve ud af, altså så jeg tjener 0 kroner, men jeg gør det alligevel, fordi det er for mig en del af min salgsstrategi, fordi jeg ved, at når vi har været igennem de her 2 uger sammen, så er der nogen af de 50 kvinder, som har lyst til at følges med mig videre. Og derfor er det en god investering, selvom at det er så vanvittigt billigt. Og når jeg også har gjort det så billigt, så er det fordi, at jeg gerne vil have, at det er muligt for alle at være med, fordi det skal være muligt for alle at mærke på egen krop, hvordan man kan arbejde med salg på den her måde. Fordi det er en lidt anderledes tilgang, jeg har end mange andre, og derfor er det så vigtigt, at man, for mig, at så mange som muligt mærker, okay, at det her er noget, jeg kunne tænke mig at arbejde videre med. Så du får altså extremely meget 8 timers online undervisning, en fysisk heldags workshop med alt inkluderet. Der er både morgenmad og frokost og snacks og kage, og jamen, altså, den får altså ikke for lidt her på det her forløb. Og det gør altså, at det er en vanvittig pris. Det betyder også, at den her vanvittige pris, den stiger på fredag. Så det er altså sidste udkald, og det er også derfor, jeg lige bruger lidt tid nu på at fortælle dig om det, så du har mulighed for at hoppe med, hvis det er, at du mærker, at det er noget for dig. Jeg poster lige linket her, fordi så kan I også se nærmere, og I kan også købe. Halvdelen af pladserne er allerede røget. Jeg forventer og håber, at der er rigtig mange, der ryger her den sidste uge, hvor det er, at prisen stiger på fredag. Så lad være med at tøve. Hop med. I spørger lige om,
Altså, om man kan få noget ud af online-delen? Ja. Altså, at få 8 timers, altså, koncentreret undervisning, hvor jeg faktisk deler det allervigtigste i din altså, for at du kan lykkes med din forretning, det altså, normalt koster, en session bare ved mig jo 2.000, tror jeg det er, omkring det, bare for at få 1 time. Så at få 8 timers nærvær og undervisning og sparring og altså en hel dag sammen for 1.500 kroner, det er så absurd en no-brainer, så jeg næsten ikke kan rumme det. Så er du svilder du for meget ud af ren altså bare online-delen. Der er rigtig mange, der køber for at bare få de her 8 timers onlineundervisning. Så 100% Annemette, du kan få rigtig meget med alene ved det. Så den fysiske heldagsworkshop er sådan ligesom et kransekagen, men den er bestemt ikke nødvendig. Hvor meget tid vil du mene, man skal sætte til side og arbejde med opgaverne hver dag i de 2 uger? Altså selve undervisningen jo på de 2 timer, og derudover så kommer det jo altid an på, hvor meget du vil lægge i det. Jeg vil faktisk sige, at du kan bruge 1 time om dagen, hvis du vil det, men du kan også bruge 1 time om ugen, hvis du vil det. Så det kommer lidt an på, hvor meget du vil gå i dybden, men det kommer også an på, hvor langt du er i forvejen. Altså, hvor mange tanker har du gjort dig? Hvad ved du om dig selv? Fordi at, som du måske har regnet ud, så går jeg jo enormt meget op i, at vi har os selv med i vores forretning. Du er den aller vigtigste ressource i din forretning. Derfor er det så vigtigt, at du også har dig selv med i dit koncept. At du kigger på dig selv, og så videre, så videre. Og derfor er det meget øh, vigtigt, at du har dig selv med. Og derfor kommer det selvfølgelig også an på, hvor meget kendskab har du til dig selv, hvor meget har du arbejdet, og hvor dybt vil du gå. Og hvad koster online uden så man kan ikke købe det uden, altså det er så vanvittigt billigt, Annemette, altså 1.500 kroner. Det er helt absurd for 2 uger, så det er en samlet pris. Godt. Og skriv endelig, hvis I har spørgsmål, og så håber jeg bare, at I vil med, fordi det er fuldstændig vildt. I kan se inde på salgssiden, jeg har sat ind her, hvordan og hvorledes I hvad hedder det, altså kan booke jer ind, men også hvad tidligere deltagere har sagt, det vil jeg også anbefale jer at gøre. Yes, men jeg har svaret på det med Vietnam. Godt. Så det er en samlet pakke, man køber. Igen, altså normalt koster bare en enkelt time 2.000 x moms. Så at få 2 uger sammen med vidunderlige kvinder og et fællesskab og et sammenhold for den her minimale pris, det er et, ja, for mig så en no-brainer. Ej, hvor irriterende. Den der dut. Nå, så for lige, jeg tror, de fleste af jer, der sidder her, kan jeg se, nok både kender lidt til mig og også har været med tidligere. Så jeg går relativt hurtigt over min historie, men den er alligevel vigtig, fordi at det har altså rigtig meget at sige, når vi skal skabe den her succesfulde forretning, når vi skal også i øvrigt, når vi skal til at lære noget nyt, at der er en tillid og en tryg relation. Det gør, at man kan indtage læring på en helt anden måde. Og jeg oplever selv, når jeg ser undervisning og lærer noget nyt, at det er enormt dejligt at have en lille indsigt i den, der underviser. Så lige en lille smule baggrund her fra mig. Jeg har været selvstændig i 5 år, og da jeg startede ud som selvstændig, der vidste jeg altså ingenting om, hvordan man skulle sælge som selvstændig. Jeg har arbejdet med salg i 30 år, så det der med at sælge er på ingen måde nyt. Men jeg fandt hurtigt ud af, at det faktisk kræver noget helt andet, når vi skal sælge på den her måde i vores selvstændige forretning. Det kan du måske egentlig genkende til, hvis du allerede, altså hvis du før har arbejdet med salg, og nu arbejder med salg i din selvstændige forretning. Det er bare fuldstændig anderledes, end når vi arbejder normalt med salg.
Jeg kunne mærke der for 5 år siden, at det her med frihed, det var en ekstremt stor faktor for mig. Det er det garanteret også for dig. Det er det i hvert fald for rigtig mange af de kvinder, jeg møder. Jeg havde også hørt det her med, at man skulle være maks synlig på sociale medier, og hvor vigtigt det er det her med, at du hele tiden ligger top of mind osv. osv. Men jeg vidste ikke helt lige, hvordan man skulle gøre. Jeg mærkede også, at der var nogle gamle begrænsende overbevisninger, som begyndte i endnu højere grad at støje for mig, fordi jeg netop kunne mærke det her med, jamen, okay, det er faktisk mig. Altså det hele afhænger. Jeg kan ikke gemme mig bag et brand, altså en eller anden stor virksomhed, eller jeg kan ikke ligesom sige, normalt når jeg kommer ud til kundemøder, eller salg i det hele taget, hej, jeg kommer fra Berlingske. Altså, så er det jo en helt anden altså det er et helt andet brand, man har i ryggen, hvor når det er bare lille mig, så kan det føles helt anderledes, og det gjorde i hvert fald, at jeg kom i kontakt med det her, hvad hedder det, grænsende overbevisninger. Og nu kommer jeg lige til at kigge lidt med. Er det et helt vildt tilbud? Ja, det er det altså, Britt. Det er jeg glad for, at du også lige kommenterer her. Og her taler vi selvfølgelig om upgrade-forløbet. Nu er det spørgsmål, må jeg egentlig gerne poste, at jeg deltager her? Ja, Aarhus post, altså det vil jeg sige til alle sammen, I må sindssygt gerne poste, at I er med her i adventsgruppen. Er du vanvittig? Jeg vil elske. Og så tag mig for filen alt, hvad I overhovedet kan komme i nærheden af. Fordi så gør jeg nemlig det, at jeg retagger, og så kan vi ovenikøbet få en masse ud af at dele hinandens følgere. Og det er altid så mega effektivt. Så når I ligesom poster noget, så lærer jeres målgruppe mig at kende, og så reposter jeg, og så lærer mine følgere dig at kende. Og på den måde, så kan vi skabe en sindssygt god synergieffekt, som benefitter for os alle sammen. Så post meget gerne, at I deltager her i adventsgruppen. Husk i øvrigt, at adventsgruppen lukker jo lige om lidt, så al undervisningen forsvinder. Så hvis der er noget, du skal have kigget på igen, så skynd dig at gøre det, mens materialet stadig er ledigt. Eller er her. Nu skal jeg ikke spørge, hvornår det er, for jeg kan ikke huske, hvornår jeg har sagt, men det står inde i gruppereglerne. Yes. Jeg har skrevet inde i opstarten i gruppereglerne, og som er ude i et eller andet sted, hvornår, men jeg skal nok lige gå ind og tjekke og lige give jer et heads up på det. Så der for 5 år siden, der var jeg faktisk, for at sige det, rimelig lost. Og det var altså et ikke super fedt sted at være, det her med at bare have et brændende ønske for at komme igennem med ens forretning og hjælpe alle de her mennesker, men ikke rigtig vide noget som helst om, hvordan og hvorledes. Men det ændrede sig heldigvis. Så i dag, der er det sådan, at jeg har faktisk allerede inden for det første år skabt 1 million, altså min første million, omsatte jeg for allerede det første år som selvstændig. Og efter 5 måneder fik jeg sammensat og solgt mit første forløb, som gav mig rigtig meget, både økonomi og frihed. Fordi at det her med at lave forløb, det er altså vejen frem til mere frihed. Det snakkede vi også om første søndag i advent. Så hvis du ikke har set den undervisning, så endelig gå ind og gør det. Den giver dig altså også de her trin til, hvordan du skaber et forløb. Jeg fik arbejdet med mig selv og mit mindset, og det har jeg egentlig gjort i 13 år efterhånden. Og derfor er det jo på ingen måde nyt for mig. Det var det heller ikke for 5 år siden. Men igen, der kom altså nogle gamle temaer op igen. Nu hvor jeg skulle til at være selvstændig, nu hvor jeg skulle ud og være synlig, nu hvor jeg skulle ud og kloge mig og fortælle hele verden, hvorfor de skulle købe ind på mig. Så det gjorde altså, at jeg igen var nødt til at arbejde med mig selv og mit indre. Og det har jeg i den grad gjort, og det gør jeg jo stadigvæk. Og det gør altså, at jeg i dag, meget sjældent i hvert fald, spiller lille i min forretning. Det gør faktisk, at jeg i dag er et sted, hvor, og faktisk ret tidligt også, hvor jeg turde tænke stort. Og når man tør tænke stort, så tør man også at investere stort, så tør man også at, hvad kan man sige, spille lidt mere på den højere klinge, og det kan gøre, at vi tør tage nogle beslutninger i vores forretning, som er både langsigtet og som i den grad gavner vores salg.
Nu bor jeg her på andet år i Spanien sammen med min familie, og vi har en hverdag, som jeg virkelig, virkelig elsker. Og det er altså bare for at sige, at når vi det kan gå stærkt. Det behøver ikke at gå de her mange, mange år. Jeg møder nogle gange kvinder, som har bokset i deres forretning i 1000 år. Nogen, der måske har skabt okay resultater, men ikke sådan noget, der er prangende. Og det behøver altså ikke at være sådan, I kan sagtens lære at sælge. I kan sagtens lære at skabe den her succesfulde forretning for jer selv. Det er klart, det kræver altså blod, sved og tårer nogle gange. Det kræver, at vi kommer ned og tænker, det hele er lort. Og det kræver også, at vi en gang imellem er lidt mere øhm, flittige, især i starten, end vi måske har lyst til. Men det betaler sig. Jeg lover dig, det betaler sig på den lange bane. En af de mange, mange flittige kunder, jeg har haft, er for eksempel Stine, som fortæller, at hun har omsat for 108.000 på 3 måneder. Og det er bare for at fortælle dig, at det er muligt. Det er muligt for dig at skabe en succesfuld forretning, også på relativt kort tid. Og hvad er relativt? Det kommer helt an på, hvor meget du ligger i selv. Og selvfølgelig, hvor dygtig du er til at lære det her. Fordi det er da klart, at for nogen kommer det mere naturligt end andre. Mette har omsat for 280.000 eks-moms, og det hun også fortæller, det er det her med, at hun lander de rigtige opgaver, hun tager den rigtige pris. Og det er altså også noget af det, som er sindssygt vigtigt, når vi arbejder i vores forretning, det er, at vi tør tage den rigtige pris. Karina har omsat for 75.000 på 3 måneder, tror jeg det var. Og Anne for 50.000 på 3 dage. Der er så mange eksempler på kvinder, som har omsat for rigtig, rigtig store beløb. Både på mine egne forløb og selvfølgelig også på andres forløb. Så det er rigtig, rigtig vigtigt for dig at vide, at du har altså mulighed for at gå fra A til B på ikke nødvendigvis 1000 år. Øhm, for 5 år siden, der var jeg et lidt dumt sted, kan man sige. Jeg følte mig ret fortabt, fordi jeg netop ikke havde den økonomi, jeg ønskede, og jeg knoklede simpelthen for meget, altså så meget, så jeg nærmest ikke rigtig så mine børn. Og det var der i starten af min selvstændige karriere, så jeg prøvede helt vildt meget forskelligt ad. En masse online kurser, sparede med andre kvinder, som vidste lige så lidt som mig selv. Og så fik jeg fordi jeg har nemlig hele tiden været ret synlig, men det jeg kan se i dag er, at jeg talte i øst og vest. Altså det var super ukonkret, super usammenhængende, super meget weird, det jeg så stillede mig op og sagde. Og det gjorde altså også, at det var sådan, hvad er det egentlig, du sælger, Maja? Ja, det ved jeg faktisk ikke rigtigt, men nu skal du bare høre her om enagrammet, kan jeg huske, at jeg fik talt en hel masse om. Så jeg gjorde virkelig en hel masse, og måske kan du også genkende, at du har gjort nogle af de her mange ting, deltaget i 1000 forskellige online webinarer osv., men det var sådan hele tiden lidt sporadisk, og hele tiden uden den her retning. Og det gjorde altså, at jeg famlede super meget i blinde. Men så var det altså faktisk, at der var, og det var sådan lidt du ved, et secret spot tidspunkt, hvor at jeg kunne huske, at jeg var ude at gå på stranden, sådan et netværksmøde, og en business mentor, som tager sådan lidt fat i mig, og sådan, hvad er det egentlig, du gør, Maja? På det her tidspunkt, der havde jeg netop talt med rigtig mange om, hvad jeg gjorde, altså hvad det var, jeg skulle i min forretning, og der var mange, der havde givet thumbs up. Der var mange, der havde sagt, ej, det lyder virkelig spændende. Så jeg troede virkelig, at jeg var flyvende, selvom jeg godt kunne mærke, at der ikke rigtig er noget af det, jeg gør, der virker. Men jeg fik hele tiden den her positive respons, så der var et mismatch i det. Og så siger hun til mig, da jeg så havde fortalt, hvad det var, jeg lavede, så siger hun, jeg kan godt høre, der er noget i det, der du siger, men jeg kan også høre, at det, jeg forstår det ikke rigtigt. Der er noget, altså, det er ligesom om, jeg forstår ikke, hvad outputtet er. Hvad er det egentlig, jeg får ud af at arbejde sammen med dig? Hvad er det egentlig, du kan hjælpe mig med? Og, siger hun så, det er som om, at du ikke rigtig tror på den transformation, du faktisk vil hjælpe med at skabe. Og det ramte mig sindssygt meget, for det var hovedet på sømmen, det der var tilfældet. Jeg havde nemlig ikke rigtig fået samlet mit koncept. Jeg havde ikke rigtig fået gjort det tydeligt for mig selv, hvad fanden er det egentlig, jeg kan tilbyde? Hvad er det egentlig, der gør mig særligt? Hvorfor er det egentlig, at man skal købe ind på mig? Og så troede jeg heller ikke rigtig på, at jeg var særligt dygtig til det. Så det var sådan mega hårdt at få den der
lige kastede i hovedet, og det der græd, og gik hjem og græd, fordi jeg var bare helt vildt nede over det. Men i dag er jeg sindssygt glad for, at hun gjorde det, fordi at det gjorde nemlig, at jeg var nødt til at sætte mig ned og sige, okay, hvad er det så, jeg er rigtig dygtig til? Altså, jeg fik lavet det her meget skarpe, præcise salgskoncept, som er det, jeg underviser i dag. Så der kom noget vildt godt ud af det. Det blev også sindssygt vigtigt for mig og tydeligt, at jeg var nødt til at få lavet et eller andet metode i min forretning, der gjorde, at jeg ikke skulle knokle så meget. Fordi lige der på stranden gik det også op for mig, hold kæft mand, jeg er ikke engang gået i gang endnu, og jeg synes allerede, at jeg knokler min røv ud af bukserne, og der kommer nul ud af det. Så det der med at ligesom få lavet et koncept, en forretnings struktur, der gjorde, at jeg kunne frigive noget tid, det blev også sindssygt vigtigt. Og så det her med, at jeg skulle arbejde med mig selv. Fordi som hun rigtig nok sagde, det er som om du ikke rigtig tror på det selv. Åh, hvilket var helt rigtigt. Så det blev altså virkelig, virkelig afgørende, de her tre ting. Og de her tre ting er altså dem, som jeg vil sige er afgørende. Altså det er det, der har gjort, det er uden tvivl det, der har gjort, at jeg har fået succes i min forretning. Og derfor er det også noget, jeg prædiker højt om hele tiden til dig, der er kvindelig iværksætter, fordi jeg ved bare, at hvis du bøvler i dag, hvis du synes, det er svært, hvis du ikke rigtig er gået i gang og bare tænker, hvor skal jeg starte og slutte, så er de her tre punkter essentielle for, at du kan skabe succes i din forretning. Så i dag skal vi altså tale om, hvordan kan du så løfte din omsætning til nye højder. For nogle af jer vil det her være et skridt længere, end I egentlig er i jeres forretning, fordi hvis du ikke har lavet dit salgskoncept endnu, så kom det på upgrade, så skal jeg hjælpe dig med det. Og hvis du ikke har lavet det her grundfundament i din forretning, så er det vigtigste, at du får gjort det nu. Men det her, det er vigtigt, når du er et skridt videre. Og det betyder ikke, at du ikke kan se med her på undervisning eller få noget ud af det, fordi at når du har fået skabt dit grundfundament og har fået lavet det her meget tydelige, skarpe salgskoncept, så vil det her være dit næste skridt, som er 100% afgørende for, at du når dine mål. Fordi det, vi skal tale om i dag, det er nemlig, hvordan du når dine salgsmål. Så det første skridt, du skal gøre, det er, at du skal sætte dig ned og tænke over, hvad vil jeg gerne omsætte for? Det er vigtigt, at du sætter et mål, som du kan mærke giver dig noget, som du kan mærke giver dig energi, lyst, mod til at aim high. Øhm, og det er altid en balancegang. Skal jeg sætte et sindssygt højt mål, sådan at det bliver sådan, jeg løber for at nå det her mål. Jeg ved godt, jeg når måske ikke det hele, men jeg når mere, end jeg ville have gjort, hvis jeg ikke satte det her høje mål. Det har jeg selv oplevet nogle gange virker rigtig godt. Men for nogen, så kan det også blive så højt et mål, at jeg faktisk giver op på halvvejen. Så du må lige mærke ind i dig selv, når du sætter det her mål. Hvad er det egentlig, der motiverer mig? Og hvad er realistisk? Så et eller andet sted imellem det, der er realistisk, og det, der motiverer mig, skal du sætte et mål. Det kan være for året, men som jeg sagde indledningsvis, så vil jeg anbefale dig, at du faktisk lige nu gør det for en lidt kortere periode, fordi så kan du gøre det mere altså så kan du gøre det mere detaljeret. Så prøv lige nu, hvor vi sidder her, og for sjov, at sætte dig et mål for, hvad du gerne vil omsætte for, per, for det første kvartal i 2025. Og skriv det meget gerne i chatten, og del med os andre. Jeg går videre med at tale for at udnytte tiden, men du skriver bare ned i chatten, og så går jeg lige tilbage og kigger på det. Tallet er som sagt ikke 100% afgørende, men det er vigtigt, det er noget, du bliver motiveret af. Godt. Du skriver ned på dit papir, eller på din telefon, eller hvad du nu har i nærheden. Når du har gjort det, så dividerer du det tal ud på 3. Så hvis du for eksempel sagde, jeg vil gerne omsætte for, hvis jeg lige noget nemt, 90.000 de næste 3 måneder, så dividerer du altså ud på månederne, sådan at det bliver de her 30.000 per måned. Godt. Hvis du har mulighed for det, så det skal du gøre lige nu,
Men så kan du tage en kalender, altså enten en fysisk kalender, du har foran dig, eller en elektronisk kalender, og så åbne den. Fordi det giver rigtig meget det her med at se sort på hvidt. Okay, jeg har de her 3 måneder. Jeg skriver ned i bunden, hvad jeg skal omsætte for per måned. Og det er lige så meget for, at det bliver kogt lidt ned og overskueligt for dig selv. Nu sagde jeg lige et relativt højt beløb på de her 30.000. Det kunne også hedde, jeg vil gerne omsætte for, nej undskyld, jeg sagde 90.000 per kvartal. Det kunne også hedde 30.000 for den sags skyld. Hvis du er helt ny, så kunne det være et fint sted at starte, hvis du bliver motiveret af det. Og så hedder det kun 10.000 per måned. Så uanset beløbet og hvad hvor højt det er, så skriver du, hvad er det så, du deler det ud per måneder. Så skal du plotte ind, hvornår du gerne vil holde ferie. Fordi det vi tit glemmer, det er, at vi kan jo ikke arbejde fuld tid nødvendigvis i de her 3 måneder, altså i det her kvartal. Så det er vigtigt, at du tager højde for, hvornår du holder ferie. Fordi øh, hvis du ikke gør det, så vil du få altså så kan det nemlig ske det her med, at du bliver overvældet og lige pludselig kommer bagefter. Så kig på, hvornår vil jeg holde ferie i den her periode på det her kvartal. Og du ved jo i hvert fald, eller for mange af jer vil det i hvert fald være noget efterårsferie. Nej, undskyld. Vinterferie. Og måske er du også allerede senere i gang i januar. Det hedder ikke 1. januar nødvendigvis. Det kan være det først hedder den 6. januar. Så skal du altså også have det plottet ind. Så for ligesom blokket de der tidspunkter, hvor du ved, her holder jeg ferie. Det kan også være, her ved jeg, at der kommer familie på besøg. Her ved jeg, at der er indkøring i børnehaven, som gør, at jeg er på lavere blus. Så sørg for, at du får virkelig tænkt igennem, hvornår kan jeg ikke arbejde lige så meget, som jeg lige nu har i tankerne, jeg kan. Det kan også være, at du har en forretning, hvor der er noget, der giver mere mening. Altså, det giver simpelthen ikke mening også at lave en kæmpe iskampagne i januar og februar. Så det er først i marts, jeg begynder ligesom at preppe for det. Så skal det også med i den her kalenderoversigt. Godt. Jeg kigger lige her. Igen, og Annette, du tror, jeg genkender fuldstændig fra mig selv. Og jeg ved overhovedet ikke, hvordan jeg skal imødegå det. Okay, men det her med, ja, nu kan jeg ikke lige helt tyde, hvornår det var, hvad jeg var, jeg sagde med det, Annette, men 100% sikkert, at du skal starte med at få formuleret dit salgskoncept og dit grundfundament. Fordi det, jeg rigtig tit oplever, det er, når vi først har styr på det, så vil vi faktisk få mere selvtillid. Så vil vi kunne stå tydeligt frem. Så vil vi kunne gøre alle de andre ting i vores forretning, fordi vi har det grundfundament på plads, så tør vi også mere. Det lover jeg dig. Det ser jeg gang på gang på gang på gang. Det er så stort et indre arbejde faktisk også at få det defineret klart og tydeligt. Hvorfor er jeg særlig dygtig til at hjælpe dig med det her? Og det kan vi kun, når vi har lavet sort på hvidt, hvad er det så, jeg hjælper med, og hvad er det for en transformation, jeg hjælper dig med at skabe. Godt. 150.000, 150.000, 100.000 i min første kvartal. 100.000. Hold kæft, mand. I er godt nok, det er så godt. 50.000, 50.000, 50.000 per måned. 40.000 per måned. Godt. 30.000 per måned. Nå, undskyld, 33.000. Godt, Radio. Yes. Ja, skal det være sådan opturs utopisk, nu gør jeg det fandme, når jeg sætter beløb for første kvartal, eller skal man være mere realistisk? Der vil jeg sige, Julie, det er sindssygt vigtigt, at du mærker ind i, hvad virker godt for mig. Og når du gør det, så skal du også vide, at der kan være noget gammelt, der blander sig. Jeg kan huske en gang, jeg var på sådan et salgshalløj også, hvor der var en, der sagde, sæt det her ud, altså det her virkelig, virkelig høje mål. Og det gjorde jeg så, men jeg satte det ikke højt nok. Jeg satte faktisk et mål, som var det, jeg allerede havde gjort. Og så sagde hun, udfordrede hun mig og sagde, prøv lige at dobbelt det op. Det du har gjort nu, dobbelt det op med 2. Og jeg var sådan, ej, stop. Det kan du godt glemme, det skal jeg ikke. Det er jo fuldstændig latterligt. Men
Det det gjorde jeg så alligevel. Og, da jeg havde gjort det, havde skrevet det ned, det her, utopisk høje, nu gør jeg det fandme, beløb, så skete der faktisk noget indeni. Der skete nemlig det, at jeg lige pludselig tænkte: "Okay, hvis jeg skal nå det der sindssygt høje mål, så er jeg faktisk nødt til at gøre noget, jeg i dag ikke tør." Og det var blandt andet, jeg kan huske, at jeg på det tidspunkt kun havde solgt forløb til 6.000 kroner eks-moms. Og da jeg nu fandt ud af, at jeg skal faktisk omsætte for det her vanvittigt høje beløb, så kunne jeg se, så kan jeg ikke gøre det mere. Så er jeg nødt til at lave forløb lige pludselig, der koster 15.000 eks-moms. På det tidspunkt var det så crazy højt for mig. På det tidspunkt, der var jeg sådan: "Okay, men det er sådan noget, jeg kan gøre om et par år. Der kan jeg sælge forløb til den her pris." Men fordi at jeg ligesom havde sat det her mål, så kunne jeg mærke, at det kan jeg ikke vente 2 år med. Det må jeg gøre lige nu. Så det gjorde altså, at jeg blev og så solgte jeg det i øvrigt også. Så jeg endte faktisk med at være ret tæt på det der utopisk høje mål, og det var langt højere end det, jeg oprindeligt havde sat. Så så prøv at lege med det. Prøv at lege med, om når jeg sætter et lavt beløb, er det så for at passe lidt på mig selv? Og hvad gør det, når jeg så sætter et utopisk højt, beløb? Det skal gerne gøre, at I får den her: Så gør jeg det, og så gør jeg noget, jeg egentlig ikke tør. Det kan det helt vildt nemt gøre. Ja, gange med 2. Yes. Hvor er det dejlig undervisning. Ej, hvor er du sød. Tusind tak. Det er jeg da virkelig, virkelig glad for, at du siger. Mega dejligt. Godt. Så det næste, du skal, plotte ind i din kalender, det er, hvad vil du sælge, og hvornår? For nogle af jer, så har I allerede lavet et forløb, og så er det det, der ligesom skal plottes ind. For nogle af jer har I i dag en-til-en sessioner. Jeg vil anbefale jer, at I får på en eller anden måde lavet nogle, miniforløb, hvis I har det i dag. Fordi det er meget, meget svært at få en høj omsætning, hvis du kun sælger din en-til-en tid. Så skal du i hvert fald have en rigtig høj, en-til-en pris. For de fleste af jer, der vil jeg sige, det giver mest mening, hvis du laver et, forløb. Men uanset hvad, så plotter du altså det ind, du gerne vil sælge. Og, det kan også være, at du har flere forskellige forløb. På et tidspunkt, når du har været i gang i lang tid, så vil du nok opleve, at du kan lave, et lille forløb, et mellemforløb og et højere, forløb. Og, hvis du er der i din forretning, så vil jeg anbefale dig, at du ligesom lægger dem i forlængelse af hinanden, sådan at du kan, upscale. Jeg håber ikke, jeg giver mening. Ja, så tænk i, kan det have et naturligt flow? For eksempel, for lige at give det et eksempel her, så har jeg jo nu det her forløb, kan man kalde det, der hedder adventsgruppen gruppen her, det er, gratis. Så vil der er 600, der har meldt sig til. Er det ikke sjovt? Der er 600, der har meldt sig til, at få de her adventsgaver, men der er kun 300, knap 350 inde i gruppen. Hvor mange, der har meldt sig til og går glip af undervisningen? Det skal I altså også lige have med i tankerne, og det kan I garanteret også kende for jer selv, at man får meldt sig til en hel masse, som man ikke rigtig får, sat sig ind, altså, bruger alligevel. Det er i hvert fald ulempen, når vi gør det her gratis. Altså, det er tit sådan, when you pay attention. Men det gør jo, at hvis jeg nej, men det skal I bare lige have i tankerne, at det er altså ikke alle, der melder sig til deres gratis ting, der overhovedet møder op. Nå, har den her gruppe, laver den her undervisning. Nogle af jer, der er med her i gruppen, kommer med videre på Upgrade, som er et, vi kan kalde det et lille til mellemprodukt. Og det, ud af de 50, der er med på Upgrade, der vil der være nogen, der så går videre på Become, som er mit, hvad hedder det, rigtige forløb, hvis vi kan kalde det det. Så på den måde, så har jeg lavet sådan et naturligt flow. Mange, lidt færre, lidt færre. Kan I se det for jer? Det håber jeg.
Ja, på Upgrade, der får vi også mulighed for sådan en helt almindelig spørgerunde, hvor man kan spare om for eksempel, som du skriver lige nu, Britt, pris på 2 ugers forløbet. Og jeg ved, du skal med på Upgrade, så det kan vi tage en snak om der. Yes. Ja, jeg har også et gratis forløb med 17, og der er kun 3 til 5, der er med fysisk. Men lige præcis, Annemette. Og det vil I alle sammen opleve, at det er ikke alle, der melder sig, der rent faktisk møder op. Og det skal jo så også være med i det her regnestykke, vi faktisk laver lige nu. Så når du nu for eksempel sidder og tænker, okay, jeg vil gerne sælge 10 pladser på mit forløb. Det skal starte i, nu ser jeg bare lige for nemhedens skyld, i slutningen af marts. Hvad skal der så til, for at jeg kan sælge det? Godt, jeg laver nogle gratis webinarer. Hvor mange skal med på det gratis webinar, for at der rent faktisk er bare 10, lad os sige det, der møder op live. Vi kan også se her, nu er der 22 med live her på det her kald, ikke? Der er 300, et eller andet inde i gruppen nu. Det vil sige, det er en meget, meget lille del, der egentlig er med live her. Så er jeg med på, at der er nogen, der ser det på replay osv. osv. Men det er stadigvæk, det skal stadig med i regnestykket, at det er heller ikke alle, der melder sig. Altså sådan, okay, så de er gået fra at sige ja, så er de gået ind i gruppen, ja. Men der er også mange af dem, der er med i gruppen her, som aldrig får set undervisning. Så det er bare for at sige, det er vigtigt at have de her tal i hovedet. Det er også noget, I kommer til at på sigt blive klogere på, hvor mange deltager rent faktisk i det, jeg lægger op. Godt. Lige nu, du laver et naturligt flow. Kig på det som en trakt. Der kommer så og så mange med på det her mini. Hvor mange kommer med på lille, så er der nogen, der kommer med på det, jeg egentlig gerne vil sælge. Det kan også være, at du kun har et salgstiltag for at få rigtig mange ind i din fold, og så derefter sælger det, som du egentlig gerne vil sælge. Så hvor mange trin du har her, det er også noget, du finder ud af med tiden. Hvad virker for mig? Yes, så jeg er egentlig allerede gået lidt videre her til nummer 4 punkt, nemlig det her med at lave en god salgsfunnel. Så det er altså her, hvor du varmer publikum op. Sørg for, at det her det er bare et eksempel, ikke? Sørg for, at du får en masse øjne på dig. Sørg for, at du har en masse synlighed, der gør, at der er mange i din målgruppe, der lærer dig at kende. Så kan du lave en freebie. Min freebie er for eksempel den her adventskalender. Det er gratis at deltage. Jeg kan få lov til at vise dig, hvem jeg er, hvordan jeg arbejder, hvordan min undervisning er, og på den måde forhåbentlig gøre, at du har lyst til at gå med videre på mit upgrade-forløb, og forhåbentlig der igen mærker, okay, der er godt nok meget knald på her, jeg får virkelig meget ud af den her undervisning, det er meget konkret, det er noget af det, jeg nemlig tit hører, det her med, at dem, der følges videre med mig, det er dem, der godt kan lide det her konkrete, jeg kan godt lide, sådan, så gør du sådan og sådan og sådan. Så man ikke, altså, så der er skabeloner og modeller for det hele, fordi min erfaring nu igennem de sidste 5 år er, at det er altså det, der rykker mine kunder bedst. Og så derfra, så er der nogle af dem, der går videre med på Become, som er mit 3 måneders forløb, 12 ugers forløb, hvor jeg altså for alvor vil, hvor man får meget mere af mig. Så du ved, det er den her trakt, og du kan også tit tænke på det, hvornår får de meget af mig, og lidt, altså dem her, de får endnu mere af mig, og de her får rigtig meget hjælp af mig. Så det er det, der ligesom er min salgsfunnel. Og på samme måde skal du lave en salgsfunnel. Godt. Så kan det være en rigtig god idé, og det her det giver mest mening, når du ser slidet, men ligesom at få lagt ind, hvad er det for nogle salgsaktiviteter, jeg så vil lave, når jeg nu skal sælge det her forløb i slutningen af marts. Det var bare et tænkt eksempel, som vi sagde før, ikke? Så et tænkt eksempel, du vil gerne sælge noget i slutningen af marts. Jeg vil ikke anbefale dig, at du venter så lang tid, vil jeg så lige sige nu. Men vent heller ikke, eller lad os så for at have tid til dine salgsaktiviteter, og det er faktisk det kan gøre, når vi laver den her plan, så bliver vi skarpere til, hvad er det for nogle salgsaktiviteter, der skal til. Fordi for mange bliver det også sådan her, i starten af januar, der vil jeg have solgt det her forløb.
Og det giver dig simpelthen for lidt tid til at lave de salgsaktiviteter, der skal til, for at du rent faktisk kan starte dit forløb, lad os sige start januar. Det skulle du i hvert fald have rigtig meget fart på nu. Og det gør egentlig, at vi får sådan lidt en øvefølelse, fordi så er jeg nødt til at udsætte det. Nå, okay, jamen, så udsætter jeg det en uge. Jamen, så nåede jeg stadigvæk ikke det, jeg gerne vil. Så det bliver lidt halvt. Så sørg for, at du har tid til at lave dine salgsaktiviteter, og det er det, den her plan, den nemlig også kan hjælpe dig med. Fordi du sort på hvidt kan se, godt, hvad er det, der skal til? Nu ser vi bare lige for nemhedens skyld, vi starter i starten af februar, for eksempel. Så hvad er det, der skal til, for at jeg kan nå at sælge 10 pladser på mit forløb, der starter i starten af februar? Godt, så skal jeg have nogle gratis ting i januar. Så skal jeg måske have nogle samtaler med dem, for at preppe dem til at komme med, eller for at mærke ind i, om der er et match til, at de kan komme med til forløbet. Det kan også være, at jeg starter allerede sådan med at skulle varme mit publikum op fra nu af, og så kan påvirke dem til at hente min freebie. Det kan være, at du bruger betalt annoncering. Der er mange, mange muligheder for at skabe den her awareness omkring dig selv. Og mange salgsaktiviteter, du kan lave, som vil kunne give dig hurtige salg, men det er vigtigt, at du gør det. Det er vigtigt, at du sørger for at have så mange salgsaktiviteter som muligt, vil jeg sige i starten. Fordi at der er også hvis du ikke er vant til at sælge, men så vil der også være noget læring i bare at lave de her webinarer eksempelvis. Lave den her freebie, der gør, at du kommer ud til så mange som overhovedet muligt. Når du er her på kaldet i dag, altså i adventsgruppen i det hele taget, så er det måske, fordi du har set en annonce pop op, hvor jeg fortæller, hvis du gerne vil have 4 ugers i den her gruppe, så kan du komme med ind i adventsgruppen og bla bla bla. Og på samme måde kan du lave for eksempel nogle annoncer. Hvis du ikke vil lave annoncering, altså betale annoncering, så kan du gøre det på organisk. Det kan også være, at det for dig virker bedst, at du kommer ind i udvalgte grupper. Det kan også være, at det virker bedst for dig, at du går ned i den lokale idrætsforening og laver samarbejde med dem om, at de kan sende ud til mange. Altså, så der er mange muligheder for at præge din målgruppe. Det er bare vigtigt, at du gør det. Og det er vigtigt, at du får det sat ind i din kalender. Hvad er det for salgsaktiviteter, jeg vil lave? Hvornår får jeg sikre mig, at jeg sælger de pladser, jeg gerne vil? Så hvis du for eksempel siger, okay, men jeg vil gerne, nu siger jeg bare lige, gerne lave en annonce. Hvad skal der til for, at jeg så kan lave den her annonce? Lige se, om jeg egentlig er gået til... Nej, det er jeg faktisk ikke. Hvad skal der til, for at jeg kan lave den her annonce? Jamen, der skal være nogle billeder. Har jeg dem? Nej, dem skal jeg også have taget. Læg det ind i din kalender. Så skal jeg lave nogle salgstekster. Har jeg dem? Nej, men så skal jeg også have lavet sat tid af til at lave dem. Så skal jeg finde ud af måske endda, hvordan laver man annoncer? Hvem kan hjælpe mig med det? Hvornår kontakter jeg dem? Hvornår, altså du ved, så du hele tiden regner ud, okay, hvad er det, der skal til at få det lagt ind i din kalender? Giver det mening? Er I med mig? Kigger lige her. En salgstrakt. Yes. Godt. Kan I lige give mig en pejling her af, om det, jeg siger, den her måde, jeg beskriver det på, om det giver mening for jer? Det giver i hvert fald mening for Britt. Det er dejligt. Er der andre end Britt, det giver mening for? Giver mening? Yes. Godt. Bare I er med. Jeg er med på, at det går lidt stærkt. Yes. Når du har lavet den her når du har lavet den her oversigt over, hvornår vil jeg igangsætte hvilke salgsaktiviteter, markedsføringsaktiviteter, så kan du faktisk gå videre til punkt 5, nemlig det her med at planlægge dit content efter dit salg. Fordi det bliver nemlig nemmere for dig at planlægge dit content, det indhold, vi for eksempel fortæller i vores nyhedsbrev eller på sociale medier.
det bliver nemmere for dig at planlægge dit content, når du har den her oversigt. Fordi hvis du ved, okay, jeg har et webinar på næste torsdag, der handler om, hvordan man bliver god til at stå på ski, så er det en rigtig god idé, at du fra nu af taler rigtig meget ind i, hvordan det er, når man er god til at stå på ski. Altså, hvad er det for et udbytte? Jeg har en kunde, som lærte at gå og stå på ski på en uge. Jeg har oplevet, hvordan man får sikkerhed, hvordan det virkelig hjælper, når man... kæft, det er dårligt eksempel med den her ski. Hvordan man... Når man bruger den her specifikke metode til at lære at stå på ski, så er min erfaring, at man kommer meget, meget hurtigt i mål. Og når du er i mål, når du den der følelse af at stå ned ad bakken, følelsen, hvordan det føles ind i kroppen, når du er sammen med din familie og står på ski her i dejlige omgivelser osv. Altså, du kan fortælle om det udbytte, som man får, når man kan stå på ski, fordi du ved, jeg kommer til at have meget fokus på, hvordan det er at stå på ski. Så igen, sindssygt dårligt eksempel, fordi det er, der er de færre, jeg gætter på ingen af jer, som skal lære nogen som helst at stå på ski. Men i min eget tilfælde, så kunne det være, okay, men når at jeg for eksempel taler om i dag, hvordan det er at strukturere sin forretning, strukturere sin salgstiltag, så vil jeg op til det tale om vigtigheden af netop lige præcis det, tale om, hvordan struktur giver frihed, osv. osv. Yes. Så der ligesom er en rød tråd i det, du taler om, og det, du så vil undervise i. Så du kan ligesom sådan inddele ind i hovedet, okay, men næste søndag i advent, så snakker jeg om det indre arbejde, men så vil jeg tale om vigtigheden af det op til. Yes. Giver mening? Lytter? Godt. Fedt, fedt, fedt. Ja. Og nu har vi jo altså gennemgået de her 5 trin, og jeg kan lige skitsere dem. Igen, du får jo et slideshow, som gør det lidt nemmere for dig. Men hvad vil du gerne omsætte for? Du sætter dit mål. Måske et højere mål, end du egentlig havde forestillet dig. 2. Hvornår vil du gerne holde ferie? Plot det ind i din kalender, sådan at du ved, okay, jamen det kan godt være, at jeg troede, at jeg havde 3 måneder til at sælge for 30.000 x moms, men det viser sig nu, at jeg faktisk holder ferie halvdelen af tiden, fordi der både er vinterferie, så er der noget juleferie, og så er der faktisk også noget andet, der kommer i vejen, eller noget andet, jeg skal bruge tid på. Så det viser sig, at jeg har slet ikke 3 gange 20 dage. Jeg har faktisk kun 3 gange 10 dage. Så de salgsindsatser, du regnede med, du havde tid til at forberede, men det skal du vide, for at du kan plotte ind. Jamen, jeg kan ikke gøre det lige op til, fordi der holder jeg ferie. Så jeg er nødt til at planlægge og gøre det inden da, og så videre, og så videre. Så du får plottet ind, hvor lang tid i forvejen skal jeg faktisk have lavet de her ting. Hvornår vil du sælge hvad? Få plottet ind, ser dine forløb ud? Hvordan ser din forløb ud, så de går i den her trakt? Og hvordan ser min salgsfunnel ud? Altså, hvordan går jeg fra at varme mit publikum op? For eksempel give dem noget gratisundervisning, upsale til en samtale, upsale til et mellemprodukt, upsale til noget, der gør, at du kommer længere ned i din salgstrakt, for til sidst at sælge det, som du egentlig gerne vil. Få lavet den her oversigt, der gør, at du faktisk så på vidt kan se, okay, jeg skal lave en salgsaktivitet der, den skal jeg sætte i gang der, så skal jeg sørge for at have preppet inden da med at have taget billeder, så du på den måde bedre kan se, hvornår skal jeg gøre hvad. Planlæg dit content ud fra det, som du har, det du skal tale om. Hvis du for eksempel har en freebie kørende, jamen så ved du, okay, den her freebie, den giver det og det udbytte, så det er det, jeg taler ind i. Du kan godt høre, at jeg hele tiden taler om udbyttet, fordi det er noget af det, der er det allervigtigste i din forretning, det er, at du får talt ind i udbyttet af
den transformation, du hjælper dem med at skabe. Som jeg sagde indledningsvis, så er det sindssygt vigtigt, at du har dit grundfundament på plads, inden du altså begiver dig ud i at lave den her oversigt. Hvis du ikke rigtig ved, hvad er det egentlig overhovedet for en forretning, jeg har, hvad er det egentlig, jeg står for, hvad er det egentlig, jeg kan hjælpe med, så kan du heller ikke lave det forløb, som du skal sælge her i slutningen af marts. Så det er så vigtigt, at du lige kigger på, okay, hvad skal der til, for at jeg rent faktisk kan sætte det her i gang? For rigtig mange af jer betyder det, at I altså skal have lavet det her grundfundament, inden I gør det her. Fordi hvis det her det bliver lidt blurry, og hvis det her det er blurry, så bliver det her også blurry. Hvis det her det er skarpt, dit salgskoncept, dit fundament, så bliver det her også skarpt. Så det er så vigtigt, at du kigger på det i et større perspektiv og ser ind i, okay, men har jeg the basics på plads, inden jeg begiver mig ud i at lave alt det her over? Fordi ellers så kan det her blive lidt ligegyldigt, hvis du ikke har det her på plads. Så igen vil jeg bare sige, lav dit salgskoncept. Sørg for, at du har det her vigtige grundfundament på plads i din forretning. Det vil gøre en stor, stor forskel for dig. Yes. Kunne I ikke lige dele ude i chatten, hvad tager I med fra undervisningen i dag? Hvad har været den vigtigste indsigt? Hvad har givet mest mening? Kan I se de her trin for jer? Igen, jeg skal nok sende de der slides ud. Men kan I se det her trin for jer? Kan I se, hvordan I ligesom kan strukturere, og hvordan, at når I har det sort på hvidt, så bliver det nemmere for jer at kunne lægge de salgsaktiviteter ind og give den tid, det tager. Giv det den tid, det tager. Yes, sådan. Det at blive mere konkret. At sætte tid. At sætte delmål. Yes, overblik og sætte delmål. Lige præcis. Godt. Planlægningen. Yes, mega godt. Struktur opdelt i trin før salg. Yay! Godt. Hvor er det godt. Jeg håber også, at I har fået det med fra i dag om, at det her det faktisk er det, der kan give jer den frihed, I søger. Fordi det, jeg oplever selv, er, at når jeg kan se sort på hvidt, hvad skal jeg gøre, hvornår, så bliver det meget mere overskueligt for mig. Og det giver frihed indeni. Det giver så god mening at sætte økonomiske mål, og derefter bryde det op i bidder. Jeg tager også med mig, at hvor smart det er at lave en trappe til det endelige produkt. Fedt, Julie. Mega, mega godt. Strukturen. God skitsering af struktur giver super god mening. Jeg synes, det hele giver mening. Og det, jeg kan se, er, at jeg stadig mangler at få det sidste grundfundament på plads. Jeg er godt på vej og tænker, ikke er langt fra målet, men at få det på plads, og så strukturfrihed. Yes. Sindssygt godt, Annette. Er du med på upgrade? Det kan jeg simpelthen ikke lige huske, Annette. Ellers så vil jeg virkelig, virkelig anbefale dig at komme det. Fordi man kan sagtens lave et godt grundfundament selv. Det tror jeg godt, I kan. Men min erfaring er, at det bliver meget skarpere og meget hurtigere, at I kan komme i mål ved at gøre det sammen med mig. Ved at gøre det sammen med en gruppe. Jeg har rigtig mange, der er med på upgrade, som efterfølgende siger, okay, hvor er det sindssygt. Jeg har været selvstændig i 3 år, og jeg har så tit tænkt på, hvor vigtigt det var, at jeg skulle få lavet det her fundament, men jeg har aldrig fået det gjort. Men fordi jeg ved, at det er nu, det er nu, vi har fokus på det, det er nu, jeg har fået opgaver for, så får de det rent faktisk gjort. Og det gør en sindssygt stor. Der var en, der fortalte, okay, jeg har oplevet det her med at sidde, jeg har undervist i lang tid, og lige pludselig så kan jeg bare se, hvordan det giver meget mere mening inde i deres øjne, fordi det giver mening inde i mig selv. Altså fordi jeg har de rette ord. Tit er det nogle få ord, der gør forskellen.
Og det er altså det, vi arbejder med på Upgrade. Så hvis du ikke er med på Upgrade endnu, det kan jeg se, der er mange af jer, der er her på kaldet, der er. Hvis du ikke er, så vil jeg virkelig, virkelig anbefale dig at komme med, fordi du får så sindssygt meget på plads på så kort tid. Man kan sagtens bruge år på at lave sit salg, og som jeg sagde før, hende her, hun har virkelig brugt altså år på at lave det. Jeg har også en forløb nu. Hun har været selvstændig i 16 år. Da vi havde lavet salgskonceptet her, der var hun bare sådan, hvorfor har jeg ikke gjort det noget før? Det giver så meget mere mening. Altså hele min forretning giver mere mening nu, fordi vi har de her ting på plads. Så virkelig, så for at få det lavet. Og hvis du har lyst, så kan du lave det sammen med mig. Og 50 fuldstændig vidunderlige kvinder, det skal man i øvrigt heller ikke undervurdere, hvor meget det gør at gøre tingene sammen med andre. Det gør en kæmpe forskel, at du ikke sidder med det alene. At du ikke sidder og bakser alene, og i øvrigt ikke rigtig ved, om det, du har lavet, egentlig giver mening. Men det er det, du får feedback på Upgrade. Der får du altså feedback på dit forløb, eller undskyld, på dit koncept, og det gør, at du allerede efter de her 2 uger ved, okay, nu er den der. Eller okay, det skal jeg arbejde videre med, men nu er der i hvert fald dele, der er fuldstændig på plads. Det kommer selvfølgelig an på, hvor hurtigt du er til det. Men når du har gjort det her, så vil du virkelig opleve en stor. Altså når du har fået det lavet, de ting, vi arbejder med, så vil meget falde på plads. Det er, ved jeg, fordi jeg har gjort det 4 gange før. Det er det, der er også er fedt ved at gøre det samme igen og igen. Det er, at jeg nu med ro i sjælen kan sige, at jeg ved, det virker. Jeg ved, du vil opleve en kæmpe forandring på bare de her 2 uger, fordi jeg har set det så mange gange før. Yes, helt enig i, at fluffy fundament giver fluffy planlægning. Yes. Mega god indsigt i strukturen, og fedt lige at få sat nogle af sine egne mål på. Ja, så godt. Så godt. Du svarer nu, Annette, du har ikke tilmeldt dig. Nå, skal du da gøre. Skal læse om det, for der skal ske noget nyt. Ja. Jeg har været selvstændig i 8 år. Ja. Ah. Nå, skiftede retning i 2021. Hvad havde virksomheden? Havde virksomheden med min mand. Okay. Godt, godt, godt. Yes. Jamen altså, du er mere end velkommen, Annette, og det er i øvrigt i den grad alle sammen. Du vil blive en del af et meget, meget værdifuldt netværk af en masse vidunderlige kvinder, som vil det samme som dig, og alene det giver dig ekstremt meget. Du vil så få så meget konkret på det ydre plan, men du vil i den grad også få enormt meget på det indre plan. Vi arbejder også med det indre på Upgrade. Så ja, gå ind og læs om det, hvis du ikke allerede har gjort det, og tilmeld dig, fordi prisen stiger på fredag. Godt, lige nu. Man kan betale i rater, hvis det er, man synes, at den ene eller den anden årsag, man ikke lige har 1.500 lige nu, det kan være, man har brugt dem på julegaver, så kan du altså betale i rater, så det kun koster 300 kroner eller sådan noget om måneden. Og det ved jeg, I alle sammen har råd til. så det er altså muligt for alle at komme med. Så du kan bare gå ind og klikke på linket, og under betaling, så kan du vælge, hvilken form for betaling du vil have. Og der kan du altså betale i de her helt ekstremt lave rater. Så har du spørgsmål til Upgrade eller spørgsmål til undervisningen i dag, så kan du skrive i chatten nu. Ja, bare denne live har givet en masse, så kan kun se frem til Upgrade. Du er så sød, Britt. Hvor er det dejligt, du skriver. Altså, det betyder mere, end du aner. Jeg har også lagt mærke til, at du er så sød og kommenterer inde i gruppen og sådan noget. Altså, det gør så meget som underviser at få den her respons fra jer. Man kan godt sidde her jo helt, hvad kan man sige, altså jeg kan kun sidde her og snakke og håbe på, at det jeg siger giver mening ude i den anden ende. Håber på, at I er der, håber på, at I er med mig. Så det her med at få den her spejling og den her respons, som du, Britt, er sindssygt god til, det betyder mere, end I aner.
Det er virkelig, virkelig værdifuldt, så tusind tak til alle jer, der gider at kommentere, gider lige at give et like eller og sige, vi er her. Det er virkelig værdifuldt, når man sidder her i den anden ende. Så tusind tak for det. Det vil jeg bare sige. Godt. Yes. Er der nogen, der har spørgsmål? Så endelig stil dem nu. Er lidt i tvivl om formen. Jeg tænker meget at tale om til de ansatte, således at det er arbejdspladsen, der investerer i mit produkt. Ja, gælder samme tilbud. Ja, du kan sagtens lave en freebie til dem også. Vi kan lige snakke lidt videre om det, Julie, på Upgrade. Men det her med at lave en gratis guide, en gratis et eller andet, det begynder vi at se mere og mere også ude i virksomhederne. Men det er klart, det er stadig gode gamle ringe op og få et møde. Det virker også stadig, når vi arbejder med hvad hedder det, virksomheder. Det er klart, at vi skal også arbejde med LinkedIn, når det er virksomheder. Det giver rigtig god mening. Men her kan vi altså også lave nogle gratis tiltag. Lige nu har jeg faktisk en kunde i en-til-en forløb. Hun skal også ud til virksomheder og har lige lavet en VSL. Måske har du set min VSL, som det hedder. Det er den her undervisning på, som mener 17 minutter, hvor jeg faktisk tager kunderne igennem min rejse og 3 trin til lettesalg og max frihed. Måske har du set den ude på Facebook eller Instagram. Jeg kører i hvert fald annoncer for den. Og den VSL har hun nu lavet til virksomheder, og det fungerer rigtig godt. Så det kan du sagtens. Og ja, du er en great underviser, jeg er enig med Britt. Hvor er du sød. Tak. Tusind tak, Julie. Mega dejlig undervisning, meget nærværende. Tak for at kommentere tilbage på det, jeg og vi har skrevet. Jamen altså, Annette, det er mig, der takker. Ej, Annette, jeg håber altså, du kommer med på Upgrade. Du lyder vidunderligt, og det vil være dejligt at arbejde videre med. Jeg er helt sikker på, at du vil stå. Det, du egentlig kan tænke på, det er, hvor står jeg den 24. januar, hvis jeg har været med på et 2 ugers intensivt upgrade-forløb. Tror jeg på, at jeg har fået min investering igen, altså 1.500 kroner, skal vi lige huske der, tror jeg på, at jeg står et sted, hvor at de 1.500 kroner har tjent sig selv hjem i alt det, jeg har lært, i det, jeg har upgradet mig selv. Og det er mit 100% bud er ja. Det har du. Du har i den grad tjent det hjem i hvor du står. I hvor du kan tage dit salg hen. Selvfølgelig, jeg vil jo det her. Ja, det er så godt, Britt. Det er præcis al den viden her, jeg søger og har brug for. Ej, var det godt, Tina. Er du med på Upgrade, Tina? Det kan jeg ikke huske. Så godt. Jeg håber, I er med. Jeg har købt et money-forløb. Er der? Money-forløb? Det har jeg da ikke lavet. Og du tænker på, det er mig? Jeg har i hvert fald ikke lavet noget, der hedder money-forløb. Faktisk så taler jeg egentlig ikke så meget om penge. På den måde. Jeg taler om høj omsætning og sådan noget. Men money, hvis jeg ikke har lavet. Nå, det må du lige sige, Tina. Det kan jeg ikke lige genkende. Øhm, men rigtig godt. Jeg håber, vi ses på Upgrade. Og selvfølgelig på søndag, hvor vi skal arbejde med det indre igen. Og så håber jeg, at du får en fuldstændig vidunderlig søndag. I har været søde at skrive, hvad I tager med fra undervisningen i dag. Hvis der er mere, kommenter meget gerne. Hvis du ser på replay, kommenter meget gerne. Det er som sagt guld værd at sidde her i den anden ende og få lidt feedback på, hvordan den undervisning, jeg laver, lander. Og du er med, Tina, tror jeg, det betyder. Du er med på Upgrade, det er godt. Godt. Ej, jeg glæder mig sådan. Altså det her, admins gruppen her er sindssygt fed. Altså det er virkelig fedt at være her. Og det er fedt at være sammen med jer. Men det er klart, der er jo ikke særlig meget interaktion. Og det har vi altså på en helt anden måde på Upgrade. Fordi der mødes vi på Zoom,
Og der kan vi jo meget bedre interagere og tale sammen, og I kan få sparring og hjælp og så videre på en helt anden plan, end jeg kan give her. Så det bliver så dejligt. Jeg kan se, der er mange af jer, som er med, og det glæder mig helt vildt meget. Så hvis du ikke er allerede med, køb nu. Det koster kun 1.500 x moms. Du kan betale helt ned i rater, sådan at du betaler 300 per måned, hvilket jeg ved, alle har råd til. Og så får du altså et upgrade for life. Godt. Yay! Jeg glæder mig også til upgrade. Har det vidunderligt. Vi ses på søndag. Og jeg håber bare, at... Hvordan er vejret derhjemme? Jeg håber, det er dejligt og solskin og alt muligt. Ja, jeg har siddet her i solskinnet og koger lige nu. Men vi har også fået lavere temperaturer, skal det dog siges. Og nu er der et fly i baggrunden. Jeg kan ikke helt slippe, jeg kan I mærke det. Jeg har ikke lyst til at afrunde, men det bliver jeg nødt til. Øh, Godt, Trine, du er allerede med på upgrade. Ej, hvor er det dejligt. Køb. Og især nu, hvor det er så vanvittigt billigt. Hey, jeg har glemt at sige noget vigtigt. Alle, der er med her i adventsgruppen, får, når de køber upgrade, også en en-til-en samtale med mig i slutningen af upgrade, hvor vi altså arbejder med, hvordan du kan integrere det, vi har lært, og hvordan du kan komme videre. Så det er jo i øvrigt en meget vigtig detalje. Så du får ikke kun det her 2 års upgrade forløb, du får altså også en en-til-en samtale med mig, når du er med her i adventsgruppen, som du er. Yes. Tak for i dag. Nu slutter jeg. Simpelthen. Ha' det godt. Hej.